Mange ældre, de kan egentlig have problemer med at rejse sig fra en stol. 1, fordi at de ikke har styrken i benene til det, og 2, fordi der også er noget med balancen. Så den næste øvelse, der skal du øve dig i at rejse dig fra stolen. Det kan du gøre på flere forskellige måder, lidt afhængig af niveau. Den første, det kan egentlig være, at du støtter dig med hænderne og sætter fra og kommer op og stå. Og ned og sidde. Kommer op og stå. Og ned og sidde. Næste niveau, det er, at du gør det uden at tage fat i stolen. Og det kan enten være med hænderne op foran brystet her, eller bare herude i det fri. Op og stå. Og ned og sidde. Er det svært for dig at komme op og stå, så kan det være for nogen en god idé at tage en enkelt pude, måske 2, og ligge i stolen, for så kommer du lidt højere op, og så får du en lille smule mere hjælp. Og så vil du opleve, at det egentlig godt kan lade sig gøre. Så kan øvelsen også se ud, så når du kommer op og stå, så tager du armene op over hovedet, og ned og sidde. Armene op over hovedet, og ned og sidde. Så forsøg dig lidt frem med, hvilket niveau du er på, om det er med eller uden pude, om det er med armene op foran brystet, eller om det er med armene op over hovedet, eller om du skal ned og sætte fra på stolen.